Sedam. Syv. Brojati. Tal. Ja brojim. Jeg tæller. Jedan, dva, tri. En, to, tre. Brojim do tri. Jeg tæller til tre. Ja brojim dalje. Jeg tæller videre. Četiri, pet, šest. Fire, fem, seks. Sedam, osam, devet. Syv, otte, ni. Brojim. Jeg tæller. Brojiš. Du tæller. Broji. Han tæller. Jedan, prvi. En, den første. Dva, drugi. To, den anden. Tri, treći. Tre, den tredje. Četiri, četvrti. Fire, den fjerde. Pet, peti. Fem, den femte. Šest, šesti. Seks, den sjette. Sedam, sedmi. Syv, den syvende. Osam, osmi. Otte, den ottende. Devet, deveti. Ni, den niende.